på Paradiscos vegne vil jeg gerne byde jer rigtig hjertelig velkommen til et forhåbentlig meget spændende foredrag med Lars Muhl med spørgsmål og svar. Vi ved jo ikke, hvad der sådan set sker i aften, fordi det kommer meget an på, hvilke spørgsmål I har derude og Tina og spørge om. Først så kommer Lars Muhl med et oplæg. Og så vil det selvfølgelig blive præget af den feminine energi på baggrund af Maria Magdalena og mange af de andre bøger og pilgrimsrejser og hvad der ellers har været omkring Lars Muhl. Så rigtig hjertelig velkommen. Og når jeg kigger ud over alle jer, der er kommet, så er det jo så dejligt at se, at der er rigtig, rigtig mange mennesker, som jeg er sikker på, der er blevet draget til det her foredrag. For der er folk, som jeg ikke har set ellers er inde på Paradisco, men som jeg ved er spirituelt søgende. Da jeg så havde genlæst Seeren fra Andalusien, så fik jeg sådan det, jeg tænkte, det som jeg kan mærke, der bliver meget draget af hos Lars Muhl, det er min egen rejse, mit eget ønske, min egen længsel efter at komme hjem. Og det, jeg synes, der er så fantastisk, det er så den måde, som Lars Muhl beskriver på i sine bøger. Men ikke kun det, han beskriver, men også den rejse, som han går. Og som jeg kan få lov til at få et lille indblik i, og derved kan jeg få lov til at gøre noget med min egen rejse. Så jeg håber på, at I også klinger sammen på det sted, og det er derfor, I er kommet. Så rigtig hjertelig velkommen, og rigtig hjertelig velkommen til Lars Muhl. Ja, god aften. Det er jo ikke nogen, det kommer ikke bag på nogen her sikkert, at det er en speciel tid, vi lever i. Det er i hvert fald det, jeg tager udgangspunkt i aften. At netop den her tid tilbyder en kæmpe stor åbning ind i det, man kunne kalde den eteriske virkelighed. Jeg tror aldrig nogensinde, der har været så mange clairvoyante i Danmark. Er det ikke rigtigt? Og nogle gange så kan man godt undre sig over, at hvor pokker kommer de alle sammen fra lige pludselig. Men når man så har tænkt det, og måske synes, at det er underligt, at der er rigtig mange clairvoyante rådgivere også. Det er måske der i virkeligheden, man synes, man kan have nogle problemer. Fordi når man nu tager betragtning af, hvad der sker i netop nu, at der er en så stor åbning ind i den eteriske virkelighed, så er det heller ikke overraskende, at der er flere og flere, der har åbnet sig for den virkelighed. Specielt når der er flere og flere mennesker, der også kommer til, der arbejder med selvudvikling osv. Der er også nogen, der siger, at alt det der selvudvikling, hvad skal det nu til for? Det er noget, der er navlepilleri. Altså det kan man selvfølgelig, det synspunkt kan man selvfølgelig godt indtage. Men hvis man virkelig ved, hvad den eteriske virkelighed er, og hvad den har tilbydet det moderne menneske, så ved vi også godt, at det uløseligt hænger sammen med det, vi kalder selvudvikling, eller hvad vi nu ellers vil kalde det. Men det, vi arbejder med os selv. For det er sådan, ifølge min erfaring i hvert fald, at hver gang det lykkes et enkelt menneske at komme til erkendelse med nogle personlige ting ind i den personlige mytologi, altså din historie, når du kommer overens med din historie og gør der nogle erkendelser der, så har du virkelig muligheden for at bidrage med noget af det ypperste, du er kommet ind i verden med. Og det er netop, at en erkendelse i din historie tilbage i tiden kan simpelthen forvandle alle de negativer, der ligger tilbage, og som det problemstilling, du nu har fået erkendt, har efterladt sig i den eteriske virkelighed. Og for jer, der måske sidder og tænker nu, hvad pokker er det, manden han taler om, den eteriske virkelighed. Hvad fanden er det for noget? Den eteriske virkelighed, lad mig lige repetere, det er også det, som man kunne kalde Akasha-kronikken. Nogle af jer vil kende det udtryk.
Det står i det gamle indiske Vedaer, Akasha-kronikken. Det felt, energifelt, hvor alt hvad mennesket har tænkt, handlet og gjort gennem tiden, bliver registreret der, her, der og alle vegne. Uanset om det er negativt eller positivt. Og det går lynhurtigt. Vi har knap nok tænkt tanken, så er den der, bum, og alle vegne. Og forestil jer, at når det lykkes et enkelt menneske at åbne sig, måske kunne det være, at der var, vi kunne tage et eksempel, at der var en, der var meget optaget af nogle bestemte problemstillinger inden for fysik for eksempel, og havde arbejdet meget med det, og havde åbnet sig op for det felt. Og en dag lige pludselig får nogle af de svar, som vedkommende har stillet, så drypper det faktisk ned på det menneske fra det akasiske felt. Så det der med, at jeg har fået en god idé, eller du har fået en god idé, det må vi nok i fremtiden indse, at det er en illusion. Det er en fælles arv. Det er simpelthen noget stof, som vi måske i tidligere liv har tænkt, måske handlinger, vi i tidligere liv har handlet, osv., som nu kan komme tilbage til os på godt og ondt. Det er den virkelighed, som bliver mere og mere nærgående i det liv, i vores tid nu. Det er sådan, jeg oplever det. Og det er derfor, vi oplever, at der er så mange, der får dryp ind fra det felt nu. Og heldigvis, så skal vi ikke tro, at vi bare, der er os, der arbejder med det spirituelle. Og så er der naturvidenskaben og alle dem der på den anden side. Nej, der er også folk på den side, fysikere, som arbejder med det her. Og det er faktisk meget, meget spændende, at netop der, hvor fysikerne har mødt muren, der er der heldigvis nu en del af dem, der er villige til at lægge deres små redskaber til side, fordi de erkender, den lineal, jeg hidtil har brugt, den er ikke mere lang nok. Den er ikke stor nok. For at kunne måle det der over på den anden side af muren, der er nødt til at anskaffe mig et helt nyt synspunkt og et helt nyt sted at stå på og se på tingene. Og det er også den udfordring, vi har opnået. Fysikerne, de kalder det her gamle akasiske felt, det kalder de for det morfiske felt. I har måske hørt det. Og når at det drypper ned på et menneske med en god idé, eller med en inspiration, eller en institution, så kalder de det morfisk resonans. Så det er altså forudsætningen for mig, det som jeg arbejder med, og som jeg gerne vil tale om også her i dag. Fordi det er jo, nogle af jer vil have læst min seneste bog, Maria Magdalene, og en hel del af jer har sikkert læst Da Vinci-mysteriet. Og Da Vinci-mysteriet udmærker sig af det, at den gør opmærksom på noget, som gør det populært og tilgængeligt for rigtig mange mennesker, som en lille gruppe mennesker har vidst i mange, mange år. Altså, at kristendommen ikke, den version af kristendommen, som vi kender, måske ikke er hele historien, eller kun halvdelen af historien. Desværre så får vi ikke i Da Vinci-mysteriet og mange af de andre Kralsbøger osv., der får vi i virkeligheden ikke at vide, hvad det virkelige mysterium handler om. Vi får en kriminalgåde her, og nogle gidsninger der, og nogle historiske ting der. Uanset hvad der står i de bøger, og hvad vores forskere har fundet ud, så kan vi ikke på nuværende tidspunkt sige, at Jesus for eksempel og Maria på noget tidspunkt har været historiske personer, der har levet i virkeligheden. At jeg tror, de har det, det er min personlige smag, og I måske tror det, at jeg sagde. Men rent historisk, så kan det ikke bevises. Kun én ting kan vi med sikkerhed sige, det er, at Jesus og Maria har levet i 2000 år i hjerterne på millioner af mennesker. Og er det i virkeligheden ikke også godt nok? Jo, det er det. Fordi tankens kraft, den måde vi tænker på, vores ypperste apparat til at komme i kontakt med vores højere kvaliteter, det er beredskabet af tankens kraft. Tanker er ikke tøjfrie. Og når, jeg ved ikke, de af jer, som har læst min bog om seeren fra Illusion, I vil huske et sted, hvor seeren siger, at der er en miljømæssig forurening,
som vi selvfølgelig skal tage os af. Men der er så sandelig en forurening, der er endnu værre, og det er en tankemæssig forurening. Og at disse her uhensigtsmæssige tanker, kunne vi sige, ligger og skjuler, eller omgiver os med et lag, som forhindrer en direkte korrespondance med kosmos, eller med det akasiske felt. Så derfor er det vigtigt at være navlebildende og navlebeskuende, fordi det er forudsætningen for, at der kan blive ryddet op i det felt. Hvis vi vil gøre rent i det arkaiske felt, få orden i den der, så må hver enkelt af os have mod til at gå ind at erkende nogle af vores egne spor tilbage i tiden, som jeg var inde på før. Noget andet, der kommer til syne nu i det akasiske felt, og som påvirker os alle, uanset om vi vil eller ej. I har sikkert, ligesom jeg, undret jer over, hvordan kan det være, at f.eks. Maria Magdalene kommer med 180 km i timen ind for højre. Hvad er nu det for noget? Hvor kommer hun fra? Hun har været død og begravet i 2000 år. Hvorfor kommer hun pludselig ind nu? Hvorfor er der så mange mennesker, der beskæftiger sig med hende? Altså min egen arbejde med det her, den her arketype, som det jo først og fremmest er, den her feminine arketype. Da jeg første gang stødte på den, der tænkte jeg, hold da op, du har fat i noget her, som er helt unikt, og som kun du ved noget om. Hold da op, jeg skal nok lige sige, at det var da godt nok den største illusion, jeg kunne. Lige pludselig så fremmede det simpelthen formelt med Maria Magdalene på kryds og tværs på øvelser. Og efter min første ærgelse, fordi der var jeg jo halvt igennem med at skrive den bog, så jeg sådan, nå, hold da op, det var så lige det. Men selvfølgelig var det også fantastisk positivt at se, at man kunne gemme, at jeg måtte gemme den der mit værk væk, og så se, at jeg var bare en lille bitte stemme i kæmpe kor af mange mennesker, som på kryds og tværs, ikke bare forfattere, der skrev bøger, men også andre mennesker. Også mennesker her, der er til stede her i aften, som hver især havde fundet vej, eller hvor det aspekt havde fundet vej til dem. Det kan godt være, at det ikke er det aspekt, det er ikke lighed Maria Magdalene, men så hedder det noget andet. Hvad ved jeg? Og det er egentlig det, jeg godt vil tale om her. Det er det aspekt, den arketype, hvad den kommer ind og vil med os i vores tid. Jeg har et andet foredrag, der simpelthen udelukkende handler om Maria Magdalene og de historiske kendsgerninger bag Maria Magdalene og Jesus møde, samtidig med noget af det, som jeg vil gerne tale her om. Men jeg synes i aften, fordi i virkeligheden, det historiske synes jeg selvfølgelig er spændende. Og der var en dame, der ringede til mig i faktisk lang tid og sagde, har du hørt, at Jesus han måske er død og ligger begravet i Irland? Så siger det har jeg godt nok ikke hørt, men det er da spændende. Men det gør ikke rigtig nogen forskel, synes jeg. Nogle siger, at han ligger død og begravet i Indien. Nogle mener, at Maria Magdalene tog til Frankrig. Det mener jeg også, hun gjorde. Men gør det nogen forskel? Ja, det er da spændende. Og selvfølgelig gør det nogle forskel i forhold til den historie, som kirken prøver på at fortælle os. Men derudover, så kan vi sige, at kirkens historie om Jesus og Maria Magdalene, det er gisninger. Og alle mulige andre former for, den ene ligger nu begravet der, eller er gift med hvem, eller har børn der, er også gisninger. Noget af det, som jeg synes, der har været meget spændende med at skulle dykke ned i det historiske felt, det var egentlig at komme ned og se på, hvad var det for et grundlag, der var på Jesus og Marias tid. Fordi det er i virkeligheden det aspekt, som kommer ind nu. Det er ikke så meget det kristne, den kristne feminine. Fordi der har vi arketypen, Jomfru Maria. Og hende har vi gjort til en jomfru, altså en i bogstaveligste forstand jomfru. Den rene, som vi har sat op på en piedestal. Men når man går ind og undersøger samtidige skrifter fra deres tid, og begynder at se på den tradition, der var i templerne på det tidspunkt, Isis-templerne og Ishtar-templerne, så opdager man, det er meget spændende, at man opererede med nogle bestemte kvinder, som gik ind i templerne og fik en opdragelse der, som hed tempeljomfru og
prostitueret. Og det er nogle udtryk eller nogle betegnelser, som kan tages i fuldstændig anden betydning end det, vi forstår ved disse her betegnelser. At være jomfru dengang, det der hedder tempeljomfru, det betød simpelthen udelukkende, at det var en kvinde, som kunne hvile i sig selv. Det var en kvinde, der ikke var gift. Men det har intet at gøre med hendes, om hun har haft seksuel samkvem eller ej. Overhovedet ikke. Men at det var en kvinde, som på en eller anden måde var kommet overens med sig selv. Hun kunne stå selv. Og hun havde fået den uddannelse i templerne, hvor hun vidste alt om kvindens cyklus. Og grunden til, at det er interessant nu, det er, at jeg mener, at det er en af de udfordringer, som kvinden har i dag i forhold til feminine aspekt. Det er at genopdage kvindens cyklus. I dag kan man købe piller, for eksempel, hvor man... Jeg skal ikke gøre mig klog på, for jeg kender ikke I må rette mig, men jeg ved, at jeg har hørt om, at man kan få piller, for eksempel, hvor man kan undgå at få menstruation, for eksempel, mere end 2 gange om året, eller hvad det var. Og det er selvfølgelig ret bekvemt, hvis der man synes, at det at menstruation er fandens værk. Og det tror jeg faktisk, den moderne kvinde har synes i mange år. Men måske ligger der nogle muligheder netop i dette her fandens værk, som kvinden skal genopdage. At netop kvindens adgang til elementerne, hun er så forbundet med alle de elementære kræfter i kosmos. Og det er hun via sin adgang til månekraften og sin adgang via sin egen kvindelige cyklus. Og der er nogle muligheder der. Fordi dengang, der gik kvinden afsides, når hun havde sin månetid. Ikke fordi hun var beskidt, eller blev anset for at være beskidt, men fordi hun havde nogle ganske bestemte muligheder for at komme i kontakt med det eteriske felt. Det hed så noget andet på det tidspunkt. Men at hun havde en profetisk gave, når hun var i på bestemte faser af sin cyklus. Jeg skal bestemt ikke gøre mig klar på, hvilke faser og hvordan det er, fordi det står ikke beskrevet fuldstændig minutiøst i de gamle skrifter. Men det står beskrevet, at hun går afsides, og hun har muligheder, som hun ellers ikke vil have. På samme måde, når hun skulle føde, og når hun var inde i sin graviditet, så havde hun også forskellige muligheder i den cyklus, som de 9 måneder var. Og sådan var der en dyb kendskab, en vidsthed omkring kvindens muligheder på alle måder. Men der var en bestemt uddannelse som jomfru, og som senere som prostitueret. Og hvad var den prostituerede, for eksempel? Det var, at hvis man skulle bruge et moderne udtryk, så kunne man sige, at hun var seksuel healer. Man havde også på det tidspunkt noget, der ganske gement hed glædespiger. Og det var simpelthen også nogen, der arbejdede ved templerne, men deres arbejde var en helt anden art. De var der for deres egen vindings skyld, kan man sige, og kendte måske ikke til kærlighed på den måde. Det var det, man kunne kalde den lavere form af den kvindelige arbejdsliv, som der er tale om. Mens de andre, de uddannede der. Først tempeljomfruerne, og så siden blev de tempelprostituerede, og til sidst blev de månepræstinder. De kendte stjernernes gang på himlen. De var oplært i urternes kraft. De vidste alt om hvordan kroppen var sat sammen, hvilke kræfter der omgav mennesket. Og det var dem, man gik til, hvis man ville have besked om dette eller hende. De var samtidens orakler. Og det var noget af den viden, som jøderne tog med sig tilbage til Israel, efter fangenskab blev i Egypten, hvor de tog Isis-traditionen med, og Istar-traditionen, da de var i fangenskab i Babylon. Og alle disse her ting var selvfølgelig var et stort problem for præsterne. Fordi det kunne godt være, at præsterne prøvede på at sætte sig igennem med deres patriarkalske magt. Men det var det folkelige, der hvor folket gik ind, det var til præsterne. Fordi der fik de simpelthen et budskab, som var fuldstændig befriet for magt. Der var ikke nogen form for magt indblandet i det her.
Så på den måde kan man sige, at der ligger et stort arbejde for kvinden at genopdage sin cyklus og komme ned og se på, hvad det er for nogle muligheder, der tilbydes kvinden der. At det kan godt være, at det gør ondt, det kan godt være, at det er træls, og man er utilpasset og alt det. Men det er altså noget, som kvinden, jeg tror på, at ifølge med den lærer, som jeg arbejder med nu, en ældre kvinde på 90 år, som er uddannet i de her ting, fortæller om, at der er nogle muligheder der. Og som sagt, jeg skal ikke gøre mig klog på det, men jeg håber på, at min næste bog, som bliver som er en direkte efterfølger af de to, Seeren fra Lusien og Maria Magdalene, at kunne give nogle af hendes bud på videre på, hvad kvindens muligheder kunne være. Jeg har også mødt, siden at den bog udkom, der har jeg nok været i kontakt med cirka 30 kvinder, der påstår at være den direkte inkarnation af Maria Magdalene. Ja, så havde jeg faktisk også, jeg tænkte, okay, der har sagt sus med kraft på den arketype der. Men man skal jo ikke grine for højt for længe, fordi det er faktisk sådan, at det kunne være to muligheder. Der kunne være den mulighed, at den kraft var havde været så stikket, at nu kom med så stor kraft, at den forplantede sig i rigtig mange kvinder. Jeg har faktisk også været i kontakt, godt nok kun med en enkelt mand, som påstod at være en direkte inkarnation af Maria Magdalene. Men det satte mig faktisk i gang med at begynde at undersøge det her noget nærmere, fordi det kunne også være, at der var en anden mulighed i det. Fordi på et tidspunkt stødte jeg på det, at navnene, man fik på det tidspunkt, det var indvielsesnavne. Altså, at Jesus hed ikke Jesus af Nazareth, men hed Jesus Nazareeren. Jesus den indviede, betyder det. Ligesom Maria Magdalene, den ophøjede, Maria af tårnet, Guds freds ånd, den ophøjede Guds freds ånd, kunne det være. Og jeg fandt så ud af, at selve navnet Maria Magdalene, det var simpelthen et indvielsesnavn, som måske flere end en kvinde havde båret. At der var måske mere end en Maria Magdalene. Og det var faktisk en mulighed, at der var rigtig mange Maria Magdalener. Så det der med, at der lige pludselig var mange inkarnationer af hende, det var måske slet ikke så tosset. Så det er i hvert fald noget, der man kan tage med og tænke over. Denne her feminine kraft, det er ikke noget, der kun pårører vores tids kvinder, vores tids kvinder. Det er så sandelig også noget, der pågår for vores tids mænd. Fordi I er jo bekendt med selvfølgelig, som alle moderne spirituelle søgende, at i hvert enkelt menneske, der er der både et maskulin og et feminin aspekt. Og det himmelske bryllup jo selvfølgelig først og fremmest handler om, at de to aspekter skal mødes i det enkelte menneske. Så det er også en anden ting omkring den tid, vi lever i, og det her aspekt, det her feminine aspekt, hvad det vil os nu som par, og som hver enkelt. Vi lever i en tid, som man kalder en single tid. Folk går fra hinanden. Der er heldigvis også folk, der mødes og finder ud af noget sammen. Men hvorfor går folk fra hinanden? Jo, fordi der er rigtig mange mennesker, der er kommet sammen på et forkert grundlag. Det er ikke fordi, der er noget galt med kvinden eller den mand, der må gå fra hinanden. De er bare mødtes på et fuldstændig galt fundament. Og så må man forlade hinanden. Der kommer et tidspunkt, der må man simpelthen gøre op og sige, jamen altså, hvor vejen må skilles. Og det er selvfølgelig svært at gå ind. Det er følelsesmæssigt svært, men det er også det er nødvendighed nu. Fordi tiden på en eller anden måde også bliver. Der er ikke så meget tid, som der har været. Der er ikke så meget tid, som der har været. Så det er også, hvis vi ser det i et større perspektiv, så er vi her måske kun i et kvarter. Så vi er også nødt til at tillade os den luksus at gå op og se tingene fra et højere perspektiv. For ellers misser vi måske den opgave, vi er kommet her for at løse hver især. Og så skal man heldigvis sige, at altså, vi har alle sammen en opgave, og vi er alle sammen har en ganske bestemt grund. Men først og fremmest, så mener jeg, at mænd og kvinder har noget, som de kan med hinanden,
på mere end en måde. Vi spejler hinanden. Og i det gamle tempelvisdom, der vidste man, at det var kvindens opgave at løfte manden ud af mørket, sætte ham op på himlen, som den sol, han var tiltænkt, den plads, han havde tiltænkt. Mens hun var månen og repræsenterede de kræfter, som genspejlede solen. Så hun var solens spejl. Og den ene uden den anden var sådan set utænkelig, fuldstændig i den gamle verden. Så det er også en ny måde at se tingene på nu, at for at vi kan være sandt sammen med et andet menneske, der bør vi måske lære først og fremmest at kunne stå selv. Og det er ikke et udtryk for en eller anden form for egoisme. Hvis du ikke gider at indrette dit liv efter mit, så gider jeg ikke have noget med det at gøre. Altså det kender vi også godt. Det er ikke det, der er tale om. Men det er en tale, der er tale om et nyt, fuldstændig nyt mod til at træde frem og sige, her er jeg på godt og ondt. Ikke som vi måske hidtil har gjort, her er den bedste side af mig. Alt andet, det gemmer vi væk, fordi det synes jeg ikke er særligt. Og så når vi så er måske ovenkøbet blive forlovet gift og alt muligt, så på et eller andet tidspunkt, så opdager hun den side der, som jeg skulle, og så er fanden løs. Det lover jeg. Så man kan lige så godt så finde det mod frem nu og sige, jeg er her, og jeg har. Altså det er jo en illusion at påstå, altså tro, at det der fuldstændig perfekte, den perfekte partner findes på den måde, at vedkommende skal være lige nøjagtigt sådan, som vi synes, vedkommende skal være. Så sådan til jeg oplever, det er meget, at vi nu må træde frem og sige, her er jeg, og jeg har de her ting. Og når vi taler om for eksempel tantra, de muligheder, som tantra tilbyder, så er det klart, at det ikke bare er et nyt, hvad skal man sige, et nyt krydderi til et sexliv, der måske er stagneret. Overhovedet ikke. Så er det simpelthen en mulighed, der gør, at hvis man vil den sande tantra, så må man også have mod til at være fuldstændig sand over for sig selv, og ikke mindst over for den partner, man er over. Og det er sagt svært. Altså, at have mod til at lægge sig selv frem på den måde. Men det er den mulighed, der tilbydes. Hvis man ikke kan det, så tror jeg bare, man snyder sig selv igen og igen og igen og igen. Men igen, så må man gå derop og sige, at vi har kun et kvarter. Så hvorfor egentlig spildtiden med flere julelege? Hvorfor ikke lige så godt lægge kortene på bordet? Fordi de kommer på bordet på et eller andet tidspunkt. Og jeg oplever meget den her tid nu, som at mange af de der illusioner, vi selv har gået og spundet os selv ind i, der falder slørene simpelthen. Og det kan være smerteligt. Det kan være nogle smertelige processer, vi gennemgår i de her år. Virkelig. Men de er nødvendige, og de er også helbredende. De er også healende. De har helbredende virkning. Jeg ved ikke, om jeg skal sige noget mere om, fordi jeg vil også gerne overlade ord til jer og forhåbentlig I har nogle spørgsmål, fordi der er så mange ting i det her felt at tale om. Der er simpelthen så mange ting at dele, så det er meget spørgsmål, hvor man lægger ind. Hvis jeg skal sige lidt mere omkring det eteriske felt, og det at begynde at forholde sig til det, så er der nogle fif, som jeg i hvert fald godt vil dele med jer, hvis I også har lyst til at arbejde dybere i det. Altså, det der med den perfekte spiritualitet, glem det. Den perfekte partner, glem det. Det perfekte noget som helst, glem det. Altså, at begynde at arbejde med det eteriske felt, det er i høj grad at begynde at være realistisk. Det er at turde se tingene sådan, som de er. For den fuldkomne genpart af alt, hvad vi forestiller os, det findes allerede i det eteriske felt. Så det er det, der kommer klaskende op i hovedet på os nu, hver gang, at vi prøver på at snyde os selv, eller snyde vores partner, eller nogen som helst andet. Så kommer tingene op sådan, og vi ser tingene sådan i det virkelige. Og det kan være barsk at få det præsenteret på den måde, hvis vi ikke selv ligesom tager sprog, lyd. For eksempel det at begynde at bruge sproget på en ny måde. Altså når man for eksempel
I kender godt de der tidspunkter, hvor man måske arbejder hernede. Din sindssyge møgkælling. Du er kraftede, men heller ikke til at holde ud at se på. Og du er kraftede, men ikke til at holde ud at høre på. Så er man helt dernede, rent energimæssigt. Men hvis man vil op i energi, så må man prøve også at arbejde med sit sprog og forfine det. Og det kan selvfølgelig være enormt kunstigt. Men de af jer, som kender seeren personligt, kender også hans måde at tale på. Det er jo meget affekteret. Det er sådan, at man kommer ud for gerne højde. Og det er simpelthen så vidunderligt det hele. Hvor er det en pragtfuld verden? Ja, det er nok en stor kirke, vi står i. Altså meget af det der, og det kan virke fuldstændig latterligt, ikke? Når man første gang, jeg mødte det der, jeg var fuldstændig uforstående over det. Jeg begyndte at tale om, jamen det har noget at gøre med sprog, det har noget at gøre med det eteriske, at det har en virkning ind i det felt der. Det er også derfor, at lyden af de ting, den viden, den ældgamle viden om lyd, som rigtig mange mennesker går rundt med faktisk uden at vide det. Det er også noget af det, der kommer op nu, og det er noget af det, der er meget vigtigt i forhold til at arbejde med det eteriske. Og lydhealing og så videre, så videre. Og det har ikke noget at gøre med at kunne synge eller ikke synge. Det har noget med at gøre at være sand og turde bruge lyden, uanset om det lyder som en anskudt okse, eller hvad pokker det er fuldstændig ligegyldigt. Det handler om, det er, at det er en tone, der er sand, og den kommer et rigtigt sted fra. På den måde kontakter man og sætter det eteriske felt i bevægelse, og kan bruge det hensigtsmæssigt. Og den gamle viden, er der ingen tvivl om, den ligger på bunden af vores måske fælles kollektiv bevidsthed, eller på bunden af lige netop din bevidsthed. Jeg er i hvert fald sikker på, at det er noget, vi alle sammen har på et eller andet tidspunkt i tidligere tilværelser har arbejdet meget tæt med. Det er i hvert fald nu, det skal bruges, og jeg også synes, det er nu, at det skal. Det samme med dans, bevægelse. Sufia, I kender de dansende Sufia, der drejer rundt om sig selv. Altså det er også en måde at begynde at sætte svingninger i gang ind i det eteriske. De har den meget smukke filosofi, eller det smukke billede. Altså når de står der, så er de også et billede på den, skulle vi kalde det kral, eller det bære, som er mennesket, når det kommer ind i verden. Så sammenstiller de også hvert enkelt menneske som et bære, der er fyldt med den smukkeste skabende stilhed. Men første øjeblik, at vi kommer ind i verden, så kommer der larm og lektier ned i det bære. Og sådan skal det også være, fordi vi skal lære at forholde os til verden og kunne agere i det. Men når vi kommer hen i livet, så er bæren fyldt, og så er det blevet til larm og løgn, og så skal det tømmes. Og det er det måske, vi snakker om også, når vi kommer derhen til, at nu kan vi ikke bruge de gamle tankemåder mere. Ligesom fysikerne har mødt muren, de kan ikke bruge deres små linealer mere. Nu må de simpelthen kassere alt det, de har lært indtil nu, fordi det er en fuldstændig ny måde at anskue alting på. Og det kan være meget provokerende, og det kan også være angstfremkaldende. Er vi rede til det? Er vi villige til at gå derhen og sige, okay, jeg smider alt det, jeg har lært bag mig. Jeg har ikke brug for det mere. Jeg vil gerne over på den anden side af det. Så er det faktisk den udfordring, der er til os alle. Men det er også at finde de kræfter frem i os selv. Også den tone, hvor spinkel den indre være. Den anskudte okse, hvor tyndben den indre være. Find den frem for pokker og begynd at bruge den. Der er så mange muligheder der. Og så er der også måden at tænke på det der med, og det er også en anden ting, som jeg mener, den nye feminine kraft tilbyder os, at vi begynder at arbejde med vores tankeformer. Det der med, hvis vi altid bekymrer os, hvis vi altid er bekymrede, og hele tiden nærer det negative omkring os, så skaber vi faktisk en mur omkring os, som forhindrer os i at komme i forbindelse med de kræfter, som vi har allermest brug for, som ligger lige her og der alle vejen omkring. Så vi er vores egen, kan man sige, altså det svarer lidt til, at vi prøver på at vende haven, når vi står oven på haveslangen. Altså, det er et rigtig dumt sted at stå, hvis man vil. Så at træde et skridt til siden, kunne man sige,
og lad der være fri gennemstrømning. Det er faktisk det billede, man skulle bruge på det, jeg mener her. At tilsidesætte, at have mod til at sige, okay, jeg giver det en chance. For jeg lover for, hver eneste erfaring, vi gør os, når vi siger, når det er sådan der, kan det også være sådan. Så kan vi måske lige nok få sagt det, så vil det allerede igen være en ny måde. Altså hver gang vi tillader os selv at ikke være så standfaste og være så sikre på, hvad vi ved og hvad vi tror er rigtigt, men være i bevægelse, også i vores måde at anslutte til, så vil døren åbne sig for os. Og de muligheder, som vi kun har, vi knap har turde drømme om, vil være lige foran med os. Det er jo ingen tvivl. Ja, der er 1000 ting, jeg gerne vil dele med jer, men jeg tror altså lige, at jeg vil prøve at have jer med også i, om jeg har nogle spørgsmål her. Jeg vil godt spørge dig. Ja. Har du en kommentar til det med, at vores sprog det bliver talt så dårligt? Altså nu ved jeg godt, at jeg lyder enormt konservativ, men så gammel er jeg jo heller ikke. Jeg synes i hvert fald, at vores sprog bliver talt enormt grimt og enormt hurtigt. Og så tænker jeg på i forhold til det, du sagde med sproget og med lyde. Og altså tit kan jeg ikke forstå, hvad der bliver sagt og sådan noget i fjernsyn og radio og sådan noget. Og jeg vil bare høre, om du har nogle kommentarer til det på det, om det, hvad det har med. Altså har det nogen forbindelse til det energetiske plan eller eteriske plan eller i vores tid? Det mener jeg bestemt, ja. At det er klart, at det der med, at når man begynder at skære endelser af og begynder at gøre vores sprog til sådan et telegramsprog, ikke? Jo. Altså nærmest sådan, det går ud over vores forbindelse til det, helt sikkert. Jeg vil godt spørge dig om, hvilken gavn vi vil have læst din bog, Maria og Magdalene. Jamen, jeg kan ikke nævne den lange række, den lange liste af. Udover med feminin. Jamen, det er jo meget svært for mig at sige, hvad du vil få ud af den. Du skulle næsten læse den, og så. Altså, det giver jo ikke. Jeg vil gerne have dig anbefale den. Ja, men det jeg vil meget gerne anbefale, fordi at der står nogle ting der i, som jeg vil våge påstå, der ikke står i mange af de andre bøger, som handler om det her emne. For eksempel hele den mandens og kvindens seksuelle muligheder. Har jeg i al beskedenhed givet et kapitel i bogen og prøvet at give nogle bud på, ud fra de undersøgelser, jeg har lavet. Både i marken og på det teoretiske plan. Altså, der er i hvert fald nogle ting der. Hvis du har læst Da Vinci-mysteriet, så vil du vide, at de der også nævner, meget beskriver et seksuelt ritual. Og det er meget spændende. Vi får aldrig at vide, hvad det handler om. Og det samme i den hellige gral af det hellige blod, der taler vi også taler om et seksuelt ritual, men vi får aldrig at vide, hvad det går ud på. Tempelherrens indsigt. Også, vi får aldrig at vide, hvad det går ud på. Og det kan man altså ikke begynde at bare, det er jo forfærdelige pigerne for os, der gerne vil vide, hvad det handler om. Og jeg kan sige dig, at første gang jeg stødte på, eller blev interesseret i Maria Magdalene, det var igennem et af de gamle evangelier fra Nag Hammadi, som blev fundet der, som ikke kom med i vores Nye Testamente. Et testamente eller en evangelie, der hedder Philips evangelie. Og i det, der står de her berømte ord, som er citeret i alle de der bøger, at Jesus var, eller Maria Magdalene var den disciple, Jesus elskede højst, og var hende, han kyssede på. Og så er der sådan en, altså hvis du går over de er rigtig skrifter, så har de sådan en hver gang der er et ord, der enten er forsvundet af teksten, eller der er hul i manuskriptet, så sætter de bare sådan en firkantet parentes. Og der står, at hun var den, som Jesus elskede højst og kyssede på. Nu står der ikke mere. Så må man så selv tænke, og det kan man altså. Jeg kunne i hvert fald sige, det bliver jeg nødt til at finde ud af, hvad var det, han kyssede hende på? Og det blev ligesom indgang til min indgang til det. Og det angiver jo selvfølgelig, at de har haft en intim forbindelse. Men, når det så er sagt, så får man også at vide, når man begynder at læse de gamle skrifter,
at når de indvidede mødte hinanden, så kyssede de faktisk hinanden på munden. Så det er en af grundene til, at man så i en fodnote mener, at det er der, Jesus kysser Marie Magdalene på. Så det er noget af det i al beskedenhed, som jeg håber, du kan komme nærmere ind, hvis du læser min bog. Og selvfølgelig også forhåbentlig nogle andre ting omkring det eteriske og omkring det aramæiske sprog, som jeg også er interesseret mig meget for, som netop lyden af det aramæiske sprog har en virkning ind i det eteriske billede. Er det okay? Vil du have flere anbefalinger? Okay, hvis der er nogen her, en venlig sjæl, der har læst en bog og synes, den er værd at anbefale, så kan I tælle den dag med pause. Jeg vil endnu en gang takke for et meget spændende foredrag og spørge dig om, hvad du mener, der ikke er så meget tid tilbage. Ja. Hvad mener du med det? Det er, at den oplevelse af, at ting går hurtigere, og tiden går hurtigere, og det der med, har I ikke lagt mærke til, at for eksempel alle steder, der skal alting være så effektivt, alting bliver skåret mere og mere ind til benen, fordi alting, det er som om alting skal gå meget hurtigt, man taler også hurtigt, vi er inde på det der med sproget, man har ikke engang tid til at sige ordene i deres fulde, så man finder sådan en telegrafmåde. Jo, men det synes jeg er lidt af en generalisering, fordi jeg går på en uddannelse, der hedder Kilden i Valby, hvor der bliver talt rigtig, rigtig pænt, og 26 elever i klassen, det er healings- og samtaleterapi-uddannelse. Altså, jeg kan ikke helt følge dig der, men det er jo, det synes jeg bare er en generalisering. Det er en grov generalisering, klart nok. Det står jeg fuldstændig ved, men det er også en generel betragtning, ikke? Jo, generelt så er der jo meget, der er også krig og vold i verden, men der er også mennesker, der arbejder på det modsatte, på fred, og arbejder på, at vi skal komme videre, og i allerhøjeste grad bruger deres liv på det. Jamen, det var heller ikke noget angreb på det. Jeg siger bare, at tiden bliver kortere og kortere. Det er ikke et spørgsmål om folk arbejder på det eller ej. Det er jeg godt klar over. Der er rigtig mange mennesker, som vågner op og begynder at gøre en forskel. Ja, vi har jo vores frie vilje til at gøre hvad. Selvfølgelig har vi det. Det er klart. Tak. Jeg vil gerne spørge om det der, du siger, at det går hurtigere og hurtigere, ikke? Jo. Jeg mener, at tankens kraft er den hurtigste, ikke? Bestemt. Ja. Men det er en helt anden form for... Jamen, det er jo, når du bærer op i det højere Ja, ikke? Jo. Så er det klart, så må vi også tage et trin opad. Bestemt. Ja. Og det, jeg mener med det rent seksuelt, altså her på jorden er det meget, altså to mennesker, ikke? Men det kan også foregå på et andet plan. Det kan det nemlig. Og som er meget finere. Fuldstændig. Ja. Det er det, man kalder sommerfugledans. Jamen, det er muligt, det lyder skørt, men det er altså rigtigt. Det er faktisk mine lærer der på 90, som taler om netop det der med, at når to mennesker mødes, går ind i hinandens energifelt, som du snakker om, det er fremtidens måde at være sammen på. At så føder de faktisk en gestalt. Altså det er også en måde at føde en. Altså samværet mellem to mennesker afføder en tredje gestalt, som man kan sige, de skaber sammen, og som de har sammen. Og at man faktisk skal være bare i rum sammen, og så forekommer denne her udveksling på et højere plan, som man kunne kalde sommerfugledans. Det er den måde, hun udtrykker det på. Så det er jo fuldstændig ret i. Men det er nok for de viderekommende, ikke? Der er nogen, der siger, at der er en, der spurgte dem, er det så for de indvidede? Der tror jeg faktisk, det er for de udvidede. Det er også en kommentar, men jeg synes, at det med, at tiden går hurtigere. Altså, det skal man jo mærke. Jeg kan i hvert fald mærke, at ting ligesom bliver speedet op. Og det er også noget med, at vi skal være hurtigere til at vælge de ting, som for at være med i den udvikling, og netop for at nå de ting og de mål, som vi har lovet os selv på den anden side, hvis man kan trykke det på den måde. Altså det er noget, som jeg har fået bekræftet flere forskellige steder fra.
Det var sådan en kommentar til den pågældende år, og netop også en kommentar til herhen med hensyn til det seksuelle, at det er jo ikke noget, der bare foregår ligesom prostitueret. Det er noget med healingen, som du var inde på, og noget med at komme i kontakt med lyset og med det smukke, ligesom i sproget, du snakker om. Så der er mange måder at udvikle sig på. Bestemt. Og den seksuelle er selvfølgelig der, hvor to mennesker kommer tættest på hinanden. Altså jeg tror også, du er inde på noget væsentligt, der hvor du siger, at vi skal også huske på det løfte, vi har aflagt, inden vi kommer herinde. Og det er nemlig noget, vi i høj grad har glemt. Hvad er det? Og som har noget at gøre med, når folk kommer og spørger, hvad er egentlig meningen med dig? Vi har faktisk selv lagt den mening ind, inden vi kommer. Og det, jeg ser meget, at det er det, vi må prøve på at huske tilbage. Og vi har faktisk det svar selv. Bare lige komme en kommentar til, og det er også, at vi har brug for hinanden til at blive mindet om, hvad det er, der er inde i os, og som vi virkelig skal. Lige nok. Ja. Tak skal du have. Der er en hovedperson, Lars, du slet ikke har omtalt. Det er garanteret. Der er sikkert mange. Ja. Men der er en, der står meget, meget nær, og det undrer mig lidt også for dig, eller den står nær. Det er Bjergmorgen til by. Hvorfor farer du dernede i side og utide? Hvad sker der dernede, som vi andre ikke ved? Som jeg læser din bog eller dine bøger, så møder du måske bjergets Eva, du møder måske din egen sjæl. Er det rigtigt eller er det ikke rigtigt? Men hvorfor farer du dernede så tit? Og sommerfugle. Altså, det der bjerg, det har jeg jo fået et specielt forhold til. Det skal jeg gerne indrømme. Og det tilbyder bare nogle, så det sætter mig i en bestemt tilstand. Og jeg har sådan, når jeg kommer ind i det område, så føler jeg mig fuldstændig fri. Og så har den pragtfulde gave, at der er ingen mobiltelefoner, der kan fungere i det område. Så man behøver sikkert at bryde sin hjerne med, om man nu må have den åben eller ej, for det er fuldstændig ligegyldigt. Men altså, der er nogle, jeg oplever, at der er nogle kræfter på spil der, som jeg i hvert fald føler, at der er en åbenhed for mig der. Og at jeg tror, det er noget, som alle mennesker vil have forskellige steder. Det er ikke noget, jeg tror, det er det eneste sted. Eller, det er bare et sted for mig, jeg godt kan lide, der inspirerer mig. Har du haft det tidligere liv dernede? Har du en fornemmelse af det? Ja, det er helt klart. Det har jeg. Jeg vil høre, om du kunne fortælle noget om menneskehedens opgave her. Hvad er menneskehedens opgave? Kan du fortælle lidt om det? Ja, vi er her for at forvandle. Vi er faktisk forvandlere alle sammen. Og vi har hver vores at forvandle. Og det er igen noget, der ligger sig op til det, som vi har talt om før med, at når det lykkes den enkelte at forvandle nogle af sine egne spor tilbage. Altså det kan være traume for barndommen for eksempel, ikke? Som alle på en eller anden måde har et eller andet, som gør, at lad os sige, at du har fået at en bestemt replik fra din far, når du hører den gentaget af en mand senere hen i livet, så vil du få dig til at reagere på en ganske bestemt måde, som måske er uhensigtsmæssig. Og hvis du kan komme ind til erkendelse af, hvad det er for nogle ting, der trigger dig der, så det hele det spor, som du har sat dig til tilbage i tiden, helt tilbage til der, hvor det opstod, det vil forvandle sig og blive til positivt. Og på den måde kan man rydde op i det forurenede felt identitet. Når det er så sagt, så er der en overordnet, igen en generalisering, men at vi er kommet her for at forvandle mørke til lys, stof til ånd. Men det kræver, at vi har mod til at gå ind i de skabe. Når vi får at vide, at mørkets kræfter, dem skal vi passe på. Det er kun lysets kræfter. Jep, det er rigtigt. Men vi skal bare vide, at mørket er ikke nødvendigvis det modsatte af lyset. Mørket er bare en masse uerkendte muligheder, som ligger på at blive belyste, så det bliver til positive kvaliteter, du kan bruge. Så vi skal også have mod til at turde gå ind i dem, og det vil sige i vores egen. Jeg tror, alle, der arbejder med spirituelle, kender det der med, jamen, når man er rigtig spirituel, så er der nogle ting, det vil man bare ikke. Altså, man skal helst være deroppe og have og vinger på ryggen og op på lysrød sky, og så er det kun New Age musik og bum, og så er der ikke noget der.
at det vil være det samme, og gøre nøjagtigt det samme, som kirken gjorde i 325, de sagde, jamen altså, Maria Magdalena, hele den ting, hun står for, det vil vi ikke kendes ved. Så sker man mennesket over komik. Det her, det handler om mig, tror jeg, at erkende, at vi er her på godt og ondt, og vi er her med hele os. Og det er også det instinktive. Uden det instinktive, ikke noget spirituelt. Det hænger fuldstændig ud sammen. Hvis vi ingen jordforbindelse har, så har vi heller ingen forbindelse til himlen. Så kan vi hænge deroppe og søge et sted midt imellem. Og det kan være rigtig behageligt. Rigtig dejligt sted. Det er det faktisk. Men en dag, så går der hul på den lyserøde sky, og så siger det bang, og så sidder man der, og så er gloren knækket og vingerne. Så vi kan lige så godt tage mod og gå ind og se på vores skygger. Alle de dårligdomme, vi synes, vi har med, som vi måske kommer ud til. Fordi ellers så står de inde i skabet og vokser så store. Og så lige pludselig kommer vi drønende ud med 180. Sådan som Maria Magdalene arketypen gør faktisk. Man kan ikke undertrykke det på længere sigt. Men hun er jo blevet gjort til en prostitueret af kirken. Det var en syndefuld kvinde. Ikke? Det var hende, af hvem Jesus uddrog 7 onde ånder, og så videre, så videre, så videre. Så hende har man i hvert fald parkeret godt og grundigt langt væk, fordi det var noget forfærdeligt. Men hun tilbyder altså, den kraft tilbyder altså så mange muligheder og kvaliteter, som vi har brug for, og som vi nu ikke mere kan undvære. Så derfor kommer. Og det kan du faktisk bruge ind i dit eget personlige liv. Dine problemer vil være nogle andre end dine, eller at vi har alle sammen hver vores ting, der skal slås med og må face. Og det, vi bliver bedt om nu, det er bare at udvise noget mod, og så noget tålmod også, og så giver sig kast med og forvandle det. Fordi det er ikke kun et spørgsmål om, at du gør det for din skyld. Når det lykkes dig at komme overens med tingene for dig, så gør du faktisk os alle sammen til tjeneste. Og det er det, jeg synes, der er genialt. At vi på den måde må erkende, at vi er i familie. Vi kan ikke blive ved med at gå og forgøre os, at jeg er mere end de andre, eller jeg vil være mere speciel end dem. Alt det der fint. Altså det er nogle børnesygdomme, som vi må igennem, og så må vi indse, at det godt være, at i dag så er du min lærer, i morgen er jeg måske din. Og vi er hinandens hjælper og lærer og lever på kryds og tværs. Og det, jo før vi kan acceptere det, jo bedre, jo hurtigt kan vi også få glæde af hinanden, uden at skulle give hinanden karakterer og sammenligne os. Og der vil altid være en tid, hvor man siger, nu er det trendy at være et eller andet, ikke? Og så vil der altid være en lang, stor gruppe mennesker, som er helt ved siden af, fordi de altså ikke lige har store bryster. Ikke? Jamen, det er jo fuldstændig ligegyldigt, ikke? Altså, vi har alle sammen noget at komme med, og der er en tid for noget, og så er der en tid for noget. Der er tid til det hele. På den måde, ikke? Altså, vi må bare være til at tage fat på det, som er vores, og så sige, her er jeg, det her det er, hvad jeg har tilbudt. Og så tage det hele med. Er det okay? Hvordan mener du, at man helt konkret kan omkode sine tanker? Hvad for nogle redskaber bruger du?